Jeg vil gerne være verdens bedste tennisspiller og vinde de største tennisturneringer, Grand Slams. I 2019 spillede jeg på verdensranglisten i senior, den der hedder WTA. Og nu er jeg top 1000 i verden. Sådan siger 21-årige Olivia, der er godt på vej op ad tennissportens karrierestige. Og hun får 100% opbakning hjemmefra. Først og fremmest af sin far. Her for et par år siden, da Olivia spillede sig ind på verdensranglisten, der måtte vi jo tænke lidt over tingene i hele familien. Og der tog vi den prioritet simpelthen og sagde, at den chance, den skal hun prøve at udleve. Så vi støtter 100% op om det. Og det er så gjort, at jeg har gået fuldtid ind i det sammen med Olivia. Det startede alt sammen i Kolding, hvor Olivia er født og opvokset. Og som blot 7-årig fik hun en gave, der blev bestemmende for hendes liv helt frem til i dag. Min storebror, han vandt en minitennisketje til mig, og så gav han den til mig, og så prøvede jeg det for sjov. Og jeg gik egentlig til 4 andre sportsgrene, men så droppede jeg dem alle sammen, og så var det bare tennisen. Olivia har tilbragt tusindvis af timer på træningsanlæg, dels hos Kolding Tennisklub, men også i Aarhus hos Skovbakken samt hos Aarhus Lawn Tennis Selskab. Jeg synes ikke, jeg går glip af noget, før jeg laver det, jeg allerhelst vil. Tennis er min passion, og det er også der, jeg har mål og drømme. Så jeg synes ikke, at der er nogen afsavn for det, fordi der er så mange goder ved det, ved at gøre det, man elsker. På dagen, hvor vi optog, kiggede Ann Hansen fra HEI Tennis forbi. Og den tidligere formand er i øvrigt Danmarks første tenniscoach. Da jeg blev 8 år, der mødte jeg Wozniacki og var så heldig, at jeg fik et billede med hende. Og senere hen fik jeg også en autograf på det samme billede. Og det har jeg så hængende på mit værelse nu, og ja, et billede, jeg er ret stolt af. Det går jo fremad, og top 1000 nu i verden, jamen det gør jo, at det åbner døren til de lidt større turneringer. Det er den kategori, der ligger lige under dem, vi sidder i fjernsynet. Olivia spiller lige nu, den kategori. Så med et par gode sejre der, så var det ikke længe, så ser vi Olivia i fjernsynet.